Velkommen til endnu en episode af Sørens Sunday Sessions. Og vi har fået besøg af Morten Helborn. Hej Morten. Hej Søren. Morten Helborn, han er nok den trommeslager, jeg har tracket mest i mit arbejde som producer. Og jeg har derfor tænkt, Morten, er du ikke sød lige at kigge ned til en af mine Sunday Sessions, hvor vi snakker lidt om, hvad skal du gøre for, at det her lyder bedre? Velkommen til. Vi ved jo godt, at track som trommesæt her, det er jo 80%, der er det ham der. Og det kit, han har, og det, han har gjort ved det. Så er der nogen, der skal sætte nogle mikrofoner på og forholde sig til, hvad manden spiller. Men hvis ikke der sidder et menneske her, der har den, og forstår opgaven at være session drummer, så er man fucked. Ja. Og du kan starte med at fortælle, Morten, altså det her gamle Slingerland, det er jo faktisk dit. Jeg ved, du har været så heldig at få lov til at låne mit gamle Slingerland på ubestemt tid. Og det lyder jo pis godt. Hvorfor lyder sådan en gammelt skævt 70'er Slingerland fedt? Hvorfor gør det? For det gør det. Jamen, det har bare noget varme, tror jeg. Jeg synes, kontra et spritnyt, hvad end det kan være, Tama, Yamaha, whatever, så synes jeg, det har noget varme og noget bund, og det har noget karakter. Det er jo meget sjovt, fordi Asger Møller, der spiller med Hjalmar, kom med et Slingerland, da jeg trackede ham i gamle dage. Jesper Lind spillede med Tim Christensen i 100 år, og Kieran the Kindred Spirit, så kom med et Slingerland. Frederik Bockenhøjser kom også med et fucking Slingerland, så jeg er sådan forfulgt af de der Slingerland-trommer. Men det lyder bare godt, altså. Det lyder, jeg har fire sæt. Ja. Det lyder pis godt. Så det, og så kan man sige, det starter vel også med, at du lige, altså, Morten han kan være en pain in the ass på tur, eller i studiet, fordi han kan sidde og hakke på de der skin i så lang tid, at der ikke er mere kaffe på maskinen, ikke? Men hvorfor gør du det, altså? Hvorfor sidder du stemmer så længe på dem? For det gør du altså. Jamen jeg synes, det er altafgørende, at i virkeligheden mest for mig, at jeg har den rigtige fornemmelse og lyd heroppe, hvor jeg sidder. Alright. Ja. Og det resulterer så i, at det, der kommer ind til dig, så også lyder godt. Sådan tænker jeg det. Der er jo det der shit in, shit out. Det er det, vi er ude i. Altså, hvis det ikke lyder godt akustisk her, hvor jeg sidder, så lyder det godt. Så lyder det ikke godt. Nej. Og så kan man være, altså jeg er bare lidt picky. Det skal lyde godt. Ja. Jeg kan fortælle jer, at fordi det trommesæt, det står fast i medley, og fordi Morten laver så meget hernede, så kan vi sådan, on a good day, kan vi få god trommelyd på en time. Ja. Hvis hurtigere. Men hvis skinnene er gode, ikke? For ellers så er det altså sket nogle gange, at Morten han siger, du kan godt starte Audi'en, for vi skal i Slagsordscenteret have nye skin til hele lortet. Ja. Og så tænker jeg, det var dog irriterende, at han skal bestemme, at jeg skal have nye skin. Altså men du har jo ret, Morten. Når man er, hvis man skal lave en plade, så kan man lige, altså det lyder bare bedre med friske skin. Ja. Og så går vi op og kører skin til hele sættet, og så det, der vil have taget os 3 timer, det tager 1 time plus en køretur til. Ja, også fordi ellers så skal man til at retune efter hver sang. Ja. Fordi det giver sig, eller tarmerne falder lidt, og skinnene bliver mere og mere møre, hvis de er gamle nok. Ja, så det vi kan lære Morten her, det er, at hvis I skal i studiet og track trommer, så køb lige nogle nye skin til jeres fucking gryder og få dem tunet op. Både top og bund. Ja. Ikke de der fabriksskin, man har på bunden. Det går ikke. Uanset hvad jeres trommebutik siger. Så der var lige noget der, som det var en meget stor lesson for mig. Også, jeg kan huske, og det er over det hele, ikke? Ja, det er det. Det er hele sættet. Om på det her forskin, der sidder der et fiberskin. Det har jeg lært af Morten. Da du skiftede det der fiberskin, der troede jeg havde fået et nyt studie. Altså. Det forstår jeg simpelthen ikke, at det kan have så meget at sige, men det er jo der, bunden ligger. Det ligger jo derude. Det er jo en smagssag. Det er jo uden at træde folk over fødderne. Der er også nogen, der spiller med tynde, altså ambassadorskin på fronten og på slagsiden. Jeg spiller altid med fiber, eller et powerstroke, og så et powerstroke 3 coated som slagskin. Det er det, jeg får den. Ja. Altså, den lyd, jeg godt kan lide, og den lyd, du også kan lide. Ja. Godt, så kommer der noget med, fordi vi kommer selvfølgelig til at snakke om Mortens gear, og det sjove er, at Helborn, det er faktisk ham, der har fået mig på Istanbul. Så nu har jeg købt Istanbul-bækkener til studiet, fordi jeg må sgu bare sige, de sætter sig i mixet bedre end nogle andre bækkener. Ja. Er det ikke rigtigt? Fuldstændig. Fordi de ikke er så kraftige, eller hvad? Hvad fanden er det? Altså jeg havde lige en afstikker, hvor jeg spillede lige Silvan-bækkener et par år. Det er også fedt. Og så havde du lige fået dem her ned, hvor vi lavede Marco Mendoza, tror jeg. Ja. Og det var bare satans, de lyder bare bedre. Ja, det er det. De er mørkere,
de er ikke så toppede. Det er lidt mere, de har sådan lidt, vi snakker om det forleden, de har sådan lidt som en varm, som en udånding, sådan en. Ja. Og man behøver næsten ikke at røre ved dem. Fedt. Morten, prøv lige bare lige, nu har vi lige snakket lidt om skin og bækkener og sådan noget. Prøv lige bare lige give mig lidt lyd, spil lidt fills, og lav bækkenerne forskelligt, og give me some love. Det er fandme smukt. Ha! Jeg kan også mærke, at noget af det, der gør, at det er rart op til Morten, det er helt klart også... Altså, nu står jeg inde ved siden af hans trommesæt. Det er fucking vigtigt, at lige går ind og hører, hvad er det egentlig, der kommer ud? Og selvom det er blodhøjt og utrolig ubehageligt på mange punkter, det der lige er sket for mig, så er det skide vigtigt for mig, at jeg ved, hvordan det lyder herinde, hvis jeg skal have det ind på den anden side af ruden, ikke? Ja. Men der er noget helt tydeligt i, at yes, jeg kan godt høre, at dine bækkener har et level, der passer godt til dit slag. Men du er jo, altså, dine kedler er jo kraftigere end dine bækkener. Og det er et eller andet, du gør. Altså, når du slår i dine tarmer, du slår så fucking dybt i din snære, jeg ikke ved, hvad jeg skal sige. Prøv lige at forklare om din attitude, eller dit forhold til det der med, at det er bare afstemt. Jeg tror, det er der nøglen ligger for mig derinde. Det er, at Mortens levels er afstemt. Giver det mening, Morten? Det giver så meget mening. Jeg ved ikke, om jeg kan forklare, hvad det er, jeg tænker. Kom nu! Men, jeg vil vide det! men det er jo, jeg tror bare, det er noget, jeg altid har gjort. Også, altså, jeg synes ikke, det lyder godt, hvis man siger... Altså, det er jo modbydeligt at høre på, ikke? Forfærdeligt. Bækkenet lyder også dårligt, men... Ja, er du sindssyg, mand. Og det skal nok komme derud, selvom man siger... Det kommer ud. Jeg tror bare, det er jo en spillestil, jeg ligesom har tilegnet mig. Det der med, at alt det her heroppe, det behøves ikke at blive slået i stykker. Det samme med hi-hatten. Jeg spiller selvfølgelig til, men så vælger jeg nogle bækkener, som er tynde og kæmpe store. Altså det er nærmest for lille den her, ikke? Man vil jo umiddelbart tro, at sådan når jeg er 22 tommer crashbækken, vil man jo tro river hovedet af en, men det er jo faktisk det modsatte. Det er meget mere, altså meget rart at høre på. Det er jo ret vildt. Det samme, jeg vil også til hver en tid bruge et 24 tommer ride, fordi det er lidt mere, det har noget mere luft i sig. Så går man lidt på kompromis med 24 tommer, så er der ikke lige så stor kop på. Så man kan sige, det er selvfølgelig også... That's a giant fucking symbol, isn't it? Det er kæmpestort. Ja. Men det kommer lidt an på, hvad man spiller også, ikke? Nu har vi lige været i studie med Electric Guitars, og der er åbenbart op på koppen i alle sangene, og det kan man godt her, men det her, det er federe til. Så et stort pop-omkvæde med Mads Langer, der har du sådan bækken der. Ja, det kunne jeg snilt finde på. Ja, du kan også høre, det er enormt varmt. Altså, super. Og der er sådan lidt jazzy stick. I love it. Ja, fedt. Se, der lærte jeg lige noget om Mortens Whitebækken, jeg ikke vidste. Det er dejligt. Alright, jamen... Men jeg skifter jo bækkener ud, når vi laver plader, så... Jeg tror, uden du opdager det, så er der jo et nyt crash derovre, og en anden hi-hat. Det er fantastisk. Fordi man reflekterer over sangen. Ja, det er jo det. Det er også sådan, hvad kan man sige, noget af det, som er fedt, det er at have mange lille trommer og mange bækkener. Du kan også blive ved med at have mange store trommer og mange tarmer, men så begynder det at blive en lang dag. Men en god pose bækkener og en 3-4 lille trommer, så er man sgu godt i gang, ikke? Ja, altså en god pose bækkener og gerne 2 forskellige hi-hatte. Ja, og 2-3 forskellige ride-bækkener og crashes, ikke? Ja. Fedt. Fordi du ved ikke, det er ikke sikkert, at du ved, hvad du skal ned og lave. Eller det kan godt være, du ved det, men det kan godt være, at din opfattelse ændrer sig, når du står nede i studiet. Ja. Jeg håber fandme, der er trommeslager, der kigger med nu, fordi det her, det er guld, guys. Jeg har altid efter trommeslagerne, og det er åbenbart mit lod i livet, at jeg skal gå og skille trommeslagerne ud. Men for eksempel den ting, Morten, at du har din hi-hat så langt væk fra lilletrommen og så højt. Er det langt væk? Det er utrolig rart for os. Altså det er jo for os teknikere, er det simpelthen så dejligt. Og når jeg får sådan en indie drummer i studiet, som skal have det hele hernede, ikke? Jeg er pisselig glad med, at han synes, det er fedt. Altså helt op med den. Altså fordi, ellers så kan jeg ikke track din snare, for din hi-hat bleeder så meget ned i lilletrummen, at
det er ubrugeligt. Den diskussion... Men det er jo en svær diskussion, fordi det er jo også en spillestil, jo. Ja, for man kan også tage viben fra manden, ikke? Fuldstændig. Og det er bare... Altså, hvis du er drummer, og hvis du gerne vil have meget at lave i et studie, prøv at se, om du kan finde ud af at få lidt afstand fra din hi-hat til din snare, din crashbækkener. Morten har sin forholdsvis højt op, ikke? Altså, Altså, der var der engang, kan jeg huske, det var hernede. Ja, og det er bare fedt, og alt er Men cool og indie, men det gør det satme svært for os, der skal mixe pladen eller track det, ikke? ja, det bliver i det hele, ikke? Jo, det gør det sgu. Det er i hvert fald rart, når det der fungerer. Om ikke andet, hvis man kan lære at gøre det i et studie, altså, hvis man ligesom kan... Ja, live er noget andet. Det giver super god mening i studiet, specielt de her to. Ja, for helvede, mand. Så det er dejligt, Morten, at du har det på plads. Men der er jo masser, der sætter en... Ja. Hvad hedder sådan en? Ja, et eller andet skum, eller et eller andet. Ja. Ja, du kan sagtens arbejde dig ud af det. Til en vis grænse, vil jeg stadigvæk sige. Ja. Alright, Held. Næste spørgsmål, det er mig, der interviewer Morten i dag. Det er meget rart, faktisk, at være host. Jeg er også klar over, at du har rigtig meget med, om din kølle skal ligge, eller man skal slippe. Og der er nogle drummer, der slipper helt uden at tænke over det. Hvad er der med det? Altså, sounden ændrer sig, og man kan sige først og fremmest, så er det jo bare en spillestil. Må jeg lige høre nogle slag, hvor du lægger køllen, og så nogle slag, hvor du slipper det? Ja. Slipper jeg. Den bliver meget mere åben. Vel længere er det, ikke? Ja, den bliver længere af det. Rundere. Altså, jeg holder den 90% altid inde. Inden, ja. Hvis jeg spiller noget ballade, noget lidt mere folky vibe, så kan jeg godt finde på at tænke over, at det kunne være fedt. Men der ryger også, jeg kan også mærke, at der ryger noget balance i mit spil, fordi jeg er vant til at mase den ind, ikke? Når jeg ligesom har spillet slag. Så jeg er sådan lidt, for mig er det lidt, så skal man virkelig tænke sig om. Morten, han maser den ind, som man siger. Jamen altså, jeg sidder jo Forstået. på min tær hele tiden. Så der ligger en masse teknik i det der. Det vil jeg sige, Ja. Der ligger en spillestil, ikke? Men man kan også sige, det er meget sjældent, jeg sound replacer din stortromme, for du slår fucking lige hårdt hver gang. Ja. Der ligger nogle penge i det, guys, hvis I vil være studiedrummer. Det der, og du gør det samme med din snare. Prøv lige at fortælle mig om det. Du slår samme sted. Jeg slår bare inden for, skal vi sige, en stor 5 kroner i center. Men det er jo det, jeg synes, den lyder godt i forhold til, hvordan jeg stemmer mine snares. Så er det sådan, den lyder bedst. Kan du prøve at lave et beat, hvor du først slår i midten, og så hedder det et rimshot? Ja. Og så prøv at slå så ringe du kan. Altså bare lige for at høre, hvad der sker ved det. Ja. Altså vi starter med i midten, som vi godt kan lide, ikke? Ja. Og så rimshot, som kan bruges til lidt mere sådan heavy. Ja, det er også lidt en stil, tænker jeg. Altså det er sjældent, jeg gør det. Og så prøv at slå illegalt, altså hvor du skifter imellem alle mulige steder, bare for at vi kan høre, hvad det er, det kan, ikke? Ja. Det er helt uvant for dig. Det er meget underligt, skal jeg sidde og tænke over, at jeg skal flytte den hen. Jeg har i hvert fald bare lagt mærke til, at det er noget af det, du... Det var helt uvant at se dig. At du ligesom fokuserer på det. Altså, for det handler om at fokusere på... Ja. Altså, ikke? Det har jeg lært, da jeg gik på musikskole og spillede band, så du skal slå lige hårdt hver gang. Okay. Point taken. Må jeg ligesom gøre det. Så kunne jeg godt tænke mig at prøve, hvis vi kunne lave et lille tromme swap. At spille det samme beat og prøve at skifte snare, fordi det er også en ting, jeg har fundet ud af, når jeg har dig i studiet, at uden jeg når at opdage det, så har du skiftet lille tromme til et track. Hvis vi er ved at lave en plade med en popartist, hvor der er mange genrer. Nu lavede vi nogle trommer til Mads Langer for eksempel, ikke? Ja. Hvor du så skifter snare, uden jeg opdager det. Og det første, da jeg skal til at gå filerne igennem, jeg kan sige, hold da kæft, det er en anden lille tromme, mand. Men det passer til spillet og tempoet, men bare så I kunne prøve at høre, hvad sker der, hvis vi starter et klik, og Morten spiller nøjagtigt det samme beat, men vi skifter lille trommen ud, så kunne det være sjovt at høre, hvad det gør ved det. Nu tager du en træsnare, kan jeg se. Så er en træsnare. Den har jeg faktisk lige haft på Mads Langer tur, den her. Alright. En eller anden Gretsch ting. Jeg har en ting med en lille trommer. De skal helst ikke være for dyre. Det gider ikke... Hellere mange lille trommer. Ja, hellere mange lille trommer end en dyr. Fantastisk.
Og den der, du har en dæmperring på den. Jamen, den har jeg stemt virkelig langt ned. Kan du få det med, Pau? Der sidder sådan en ring der, ikke? Det hedder en dæmperring. Det synes jeg bare er lidt frækt. Så går der den der ind. Godt. Nu går jeg ind og starter klikket. Ja, og så der er noget sjovt lige at fortælle om den her også, fordi det er sådan en, når den er stemt så langt ned, så skal man også virkelig kontrollere sin styrke i sit slag. Fordi jo hårdere du slår, jo mere dør den. Ja. Yep. Så altså, i virkeligheden skal du ikke slå hårdere sådan der. Nej. Fedt. Nu går jeg ind og starter klikket, og så swapper vi snares. Morten spiller nøjagtigt samme beat, men vi skifter snare ned. Ja. Så har vi lige main. Den der. Skal jeg bare lige have stativet lidt op også? Jeg synes jo bare, det er ret interessant, at det eneste, vi skifter, det er lille trummen. Og det er bare totalt en game changer, ikke? Altså. Hele sættet begynder at lyde anderledes. Fuldstændig alt, ja, præcis. Alt giver en ny lyd. Hvad kan man ellers sige, Hal, hvis nu skal runde den her dag af? Hvis jeg nu siger sådan noget nogle små tools, der er fede at have. Altså alle de her latterlige små gels. Ja, masser af, det er pis godt. Snot er dejligt til snares lige, og altså, nu har vi den her piccolo på, som... Det er sådan noget gel, man lige kan lægge på skinnet, hvis det ringer, og man har ikke... Det er bare dejligt, ikke? Nu bliver den allerede lidt mere funky. Og så er der de her dæmperringe. Hvad fanden bruger du dem til? Jamen, nu har jeg så en på den dybe snare, ellers så bruger jeg dem faktisk aldrig den der. Men lige på den der dybe snare, så tager den lige det værste. Okay. Men jeg synes jo godt, og det har vi også snakket meget om, det der med, at det er jo fedt nok, at en tromme ringer lidt i studiet, fordi det giver noget liv, og man kan godt fjerne de der overtoner, der er. Men jeg synes bare, sådan noget her er sjovere end gaffatape. Altså, jeg synes, gaffatape, det er tit noget... Jamen, jeg synes jo, det tager for meget. Det er derfor... Du bruger gel, ja. Always gel. Alright. Også live. Ja. Altså. Og gel også på tammerne. Hvis man, altså, nu er der ikke noget på, men man kan sagtens kunne lægge en klat på. Så bliver den lidt mere... Ja. Ja. Altså, den mister en lille smule overtone. Ja. Så, det ved jeg ikke, om du har prøvet, men har du prøvet at lægge sådan en her på en snare? Nej. Det er noget, jeg har lært af Jesper Lind, jeg har haft i studiet. Han spiller med Jack Saboretti, og de har en masse af sådan noget 70'er funk. Ja. Det her på en snare, det er så sjovt. Det er ligesom de der runde, altså som er mindet til en lille, som man køber, så den får lidt mere bund. Ja, men det er jo noget med, at man får det dæmpet, men du får smækket for det her, i stedet for, fordi hvis man skal gå helt 70'er, så lægger man jo viskestykker på. Bare lige for lige, nu er vi ved det, ikke? Det er den dybe frem igen, det lyder den lige. Og også på tammer i øvrigt, ikke? Det er også, vi prøver lige at smide sådan et mormors viskestykke her på snare og gulvtam. Bare lige for at høre, hvad det gør, fordi hvis I sidder derhjemme og flipper over, hvorfor fanden Stevie Wonder-pladerne lyder så godt, som de gør, det kunne godt være sådan noget her, ikke? Og så vil man helt sikkert også pille frontskinnet af stortrummen og fylde den op af puder, så den bare sagde du. Det vil man, og man vil også tage de to andre tammer væk. Ja, eller putte viskestykker på den der også i hvert fald. Absolut, absolut. Men det er jo igen, hvad skal du lave? Altså jeg synes det er sjovt det der med, hvis vi lige skal snakke forberedelse sådan lynhurtigt. Jeg forbereder mig aldrig, når jeg skal i studiet.
Jeg synes, det er sjovere at komme og Okay. og være sådan, altså være umiddelbar, i stedet for at jeg har hørt en eller anden demo med MIDI-trummer, med mindre selvfølgelig kunden, artisten, vil have det præcis, som det skal være. Så skal jeg nok høre det. Men der sker bare noget andet, når man sidder i et rum sammen, og ligesom lige lytter det igennem, og og man kan være en lille smule mere kreativ på det, synes jeg. Det er klart, hvis det er jazz fusion, så er du nødt til at... Så er man nødt til at i dag. Selvfølgelig er der nogle ting, men Dream Theater. Bare men som udgangspunkt, altså også fordi det er lidt nemmere at forholde sig til, det skal være en dyb snært her. Ja. Eller det skal være en 13-tommer hi-hat, fordi det skal være lidt mere funkigt. Ja. Eller det er bare sjovere. Jeg synes altid, det ligesom er det, der fungerer bedst for mig. Og det der med, at der popper nogle artister op i hovedet, og man tænker, det er en fed reference lige at have med til det her nummer her. Det minder lidt om et John Mayer-nummer, eller et whatever, synes jeg. Ej, men det er... Tænk så, i dag har jeg har faktisk lært utrolig meget. Efter at have arbejdet sammen med dig i 15 år, så har jeg lært helt vildt meget af det. Morten, tak fordi du ville være med. Selv tak. Det var jo Sørens Sunday Session, hvor vi snakker om, hvad en trommeslager kan byde ind med, for at det kommer til at lyde godt. Morten, jeg håber, vi ses igen. Det håber jeg også. Jeg tænker, at det kunne være fedt at lave en episode om, som producer / sessionmusiker, hvordan fanden fungerer det? Hvad må man ikke? Hvad må man ikke? Hvor meget må man byde ind? Hvem betaler, og hvem betaler ikke? Tusind tak, fordi I kiggede med. Sørens Sunday Session, det kommer hver søndag, hvor vi nørder gear og hygger. Husk at kommentere dernede af, hvis I har nogle spørgsmål til det her. Jeg ved, Morten følger med fra nu af. Det kan være, at han gider svare på det, eller så går drengene ind fra spilmusik.nu. Vi ses på søndag. Husk at subscribe, for det kører hver søndag det her. Info og masser af tips og tricks nede fra Medley-studiet i København. Ha' det godt. Hej!